på operationsstuen er der sådan en seng, som jeg skal ligge i. Og så falder jeg i søvn. Hej, jeg hedder Anton, og jeg er 10 år gammel. I dag skal jeg prøve noget sindssygt vildt. I dag skal jeg opereres på grund af noget om min ankel. Knoglen er knækket af. Er du nogensinde blevet opereret før, så skriv her noget i kommentar. Jeg har spillet et fodboldstævne, og så blev jeg fældt. Så var jeg gået et stykke af min knogle af. Nogle gange om morgenen, så er den kold eller stiv, og så gør det lidt ondt. Når min ankel går ondt, så går jeg ind og hviler mig lidt og slapper af. Det bedste, der kan ske, det er, at jeg kan komme til at spille fodbold igen. Lige da jeg kommer på sygehuset, er jeg ret spændt. Lige da mit navn blev kaldt op, følte jeg mig ekstra spændt. Er der egentlig noget, du godt kan lide at lave til daglig? Spille fodbold. Du spiller fodbold. Så er der en god idé i, at du får ordnet din fod i dag, så den kan blive frisk, så den kan spille noget mere fodbold. Så er der rigtig mange drenge, der er lidt bekymret for det der med, at jeg skulle have lagt et drop. Da lægen fortæller, at jeg skulle have drop i armen, blev jeg ret nervøs for, at det ville gå ondt. Droppet skal have, fordi jeg skal have medicin, så jeg kan blive bedøvet og falde i søvn. I kufferten er der ting til at blive bedøvet med. Prøv at mærke den. Vi bruger kufferten til at vise, hvordan man får droppet, og så bruger jeg det på min mor. Nu ved du, hvad det går ud på, og hvordan det er. Og hvordan tænker du, at det kunne være for dig at prøve det? Det ved jeg ikke. Selvom jeg laver droppet på min mor, er jeg stadig meget nervøs. Prøv lige se, om den passer eller den. Lægen fortæller, at der er en anden måde for at blive bedøvet på med sådan en maske. Jeg vælger masken på grund af, at jeg ikke kan lide at se mig selv blive stukket. Så bliver det bare fedt for dig at få det her lavet, så du kommer til at spille noget fodbold igen. Glæder du dig ikke til det? Jo. Da lægen siger, at det er min tur, nu er jeg så bange, at min mor er nødt til at løfte mig over til operationsstuen. Inde på operationsstuen er der sådan en seng, som jeg skal ligge i og blive opereret i. Inden jeg skal opereres, skal jeg finde ud af, hvad for en duft jeg skal have i min maske. Jeg tror, jeg tager... Kom med. Det er i orden. Du gør det lige, som du skal. Nu prøver vi det lige først. Nu er det nu, jeg skal opereres. Nu skal jeg have min fod fikset. Når jeg får masken på, så bliver jeg mere og mere træt. Og så falder jeg i søvn. Lige da jeg vågner, er jeg virkelig træt, og jeg har lyst til at falde i søvn igen. Jeg kan godt forstå, hvis han har haft ondt, men det er væk nu. Lægen fortæller, at operationen er gået godt, og jeg kan gå ordentligt om nogle uger. Du kan i hvert fald være stolt af dig selv, for du klarede noget, der var svært i dag. Ja. Så det var godt gået. Efter operationen er jeg meget glad for det overstået, og jeg glæder mig til at komme hjem. Når min fod bliver god igen, glæder jeg mig vildt meget til, at jeg kan komme til fodboldtræning igen.